Skadesproblemerne fortsætter for tyske Benedikt Havdes, der igen misser en Juventus-kamp på grund af fysikken. Juventus forsvarsspiller Benedikt Havdes har igen problemer med fysikken. Tyskeren har blot spillet en serie af kamp for de italienske mestre i denne sæson, og nu misser han endnu en. Havdes fik nemlig en muskelskade til mandagens træning, og han er derfor ikke med i Juves trup til onsdagens hjemmekamp mod Atalanta, skriver klubben på sin hjemmeside. Havdes sæson har været slemt præget af skader, og han har derfor kun fået spilletid i en enkelt serie af kamp. I de seneste tre ligakampe har han dog været at finde på bænken efter en længere skadespause. Klubben melder ikke noget om, hvor længe tyskeren forventes at være ude i denne omgang. Stream Juventus AC Milan på Eurosport Play.